Søndag var det udklædningsdag. Her var det nemlig fastelavn. Det er jo fastelavn, som traditionen nu er for en hel masse små børn, der nu vil komme og være med til at lege lidt her. Og hvordan er det gået? Jamen, faktisk over forventning. Vi havde jo ikke regnet med, at der ville komme så mange, som der faktisk gjorde, så vi er bare glade. Vi havde heldigvis forberedt på, at vi kommer med flere, end vi havde regnet med. Og hvordan er det som elev at planlægge sådan et arrangement? Det er jo dejligt at se, når det er, man går i sin travle hverdag og prøver at få tingene til at hænge sammen, at man så får lavet noget, hvor der kommer liv, og det faktisk fungerer. Jeg har egentlig bare glædet mig til at se det hele. Vi har jo herovre lidt fornøjelse af fastelavnsboller og kakao og kaffe til både børn og forældre. Og lidt slik, som de selvfølgelig kan nyde. I Hannerup Kirke var en ellers ikke normalt inviteret gæst med. Hannerup Kirke afholder fastelavn. Fest, drejer vi at kalde det, hvor vi først begynder ind i kirken fort. Hvad er du klædt ud som? En klovn. Hvorfor det? Fordi at jeg synes, det passer rigtig godt til fastelavn. Og hvad med tynden? Var den svær at slå ned? Ja. Nåede du at få noget af det, der var i tynden? Ja.